Vi har valgt at lave en læsbarhedsanalyse af kapitel 9, side 25-27 i Hest, Hest, Tiger, Tiger. Lange ord: hospitalsseng, øjenkontakten, karamelfyld, fiskefrikadeller, forstyrrelsen, kartoffelkage. Ukendte ord: karrigul, brummede, hospice, display, købe nogen. Disse ord gør teksten en smule sværere at læse, og nogle ord vil kræve en forklaring. Teksten er dog mest præget af korte og letlæselige ord. Sætningsniveau. Vi har kigget lidt på ligefrem og omvendt ordstilling. Her er nogle eksempler på ligefrem ordstilling. Jeg befandt mig i et lyst rum. Manden brummede. Han rakte mig æsken igen. Og her kommer nogle eksempler på omvendt ordstilling. I sengen halvt lå, halvt sad en tynd mand. Til sidst åbnede han munden og sagde: Spiser du chokolade, honey? Teksten er altså domineret af ligefrem ordstilling, hvilket gør teksten let læselig. De steder, hvor der forekommer omvendt ordstilling, er i sætninger, som starter med et adverbialled eller i en spørgende sætning. Vi har også set på hel- og ledsætninger. Der forekommer mange helsætninger og ledsætninger i teksten. Her er 3 eksempler på sætninger, som kun består af en helsætning. Jeg trak på skuldrene. Jeg tog et stykke. Jeg vinkede en sidste gang. Der er kun helsætninger før ledsætninger i teksten, og dermed er der altså også mest bagvægt i sætningerne, som også kan ses i vores sætningsskema, som vi har lavet. I vores sætningsskema kan man altså se, at der er overvejende bagvægt i sætningerne. Der forekommer stort set ingen infinite verbaler, vi har dog givet et eksempel. Der ses også ud fra skemaet, at der er ligefrem ordstilling. Det ses ved, at subjektet står i forfeltet. Makrostruktur. Der er en tydelig rød tråd gennem hele bogen. Teksten er nem at forstå. Bogens overskrift har en fin sammenhæng med bogen. Mama Huhu, som Honey har lært i kinesisk undervisning og betyder hest, hest, tiger, tiger, hvilket betyder, at noget ikke rigtig er godt. Honey refererer til overskriften hest, hest, tiger, tiger flere gange i bogen. Når man kigger på hvert kapitel, starter alle kapitler med om, hvilket giver en god sammenhæng mellem kapitlerne. Mikrostruktur. Vi har kigget på sammenhængen mellem sætningerne. Dette ses ved brugen af forfatterens sætningskoblinger. Additiv kobling. Til venstre var der en dør ud til et toilet og omtrent midt inde, og kobler altså sætningen sammen. Adversativ kobling. Lidt stærkt, men lækkert, men binder her sætningen sammen. Semantisk identitet / implicit kobling. Jeg skal dø her. Måske om en måned, i hvert fald snart. Det er en implicit kobling, hvilket typisk også optræder i fiktionstekster. Selvom der forekommer punktummer, har ordene stadig en sammenhængende semantik. Eksempler på referentbindinger. Næh, jeg kom bare til at tage bussen, og så kom ham der og hentede mig. Ham der står i stedet for den hvidklædte mand, som bliver præsenteret i det forrige kapitel. Ved at der både står ham og der, er der altså en dobbeltbinding. Teksten kan sagtens bære det, da fortælleren jo bruger meget tænkesprog. Jeg tog et stykke, det var med karamelfyld og måske noget sprut af en slags. Subjektet det gør, at det er en referentbinding. Det erstatter chokoladestykket, der bliver snakket om i første sætning. Referentkoblingerne er umiddelbart brugt korrekt og varieret. Og mere løgn og dengang med passeren. Da hun tager til undervisning i kinesisk og udgiver sig for at være Karen. Hun lærer udtrykket mama huhu. Hest, hest, tiger, tiger. Man bliver præsenteret for titlen på bogen, og dermed betydningen af det. Titlen går igen i hele bogen, og bogens betydning, noget som ikke er rigtig godt, men kunne have været værre. Om den dag med bussen. Honey hopper på bussen og står af et tilfældigt sted. En mand kalder på hende, og hun følger med ham og udgiver sig for at være Marcels barnebarn. Det er point of no return, der er ingen vej tilbage for Honey nu. Hun bliver nødt til at følge med manden ind på hospicet. Det er et symbol på hendes karakter. Hun har ikke rigtig nogen meninger.
Hun gør, hvad andre gør, og hun gør gerne alt for at gøre dem glade omkring hende. Om en mand ved navn Marcel. Honey kommer ind på stuen og møder Marcel. Marcel fortæller hende, at hun er på et hospice, og at han skal dø her. Honey møder Marcel, som er en ensom, gammel, døende mand. Mødet ændrer Honeys liv, og til dels også Marcels. Marcel og Honey hjælper hinanden igennem det, de ikke kan klare selv. Om en Karen for meget. Honey tager til kinesisk igen, men den rigtige Karen møder nu op. Honey fortæller nu, at hun hedder Karen Bliksen. Dette er endnu et indblik i Honeys karakter, og man ser igen, at hun lyver sig igennem mange situationer. Om filosofiske tanker. Honey får en fødselsdagsinvitation af Philip, som hun er forelsket i. Invitationen bliver en mulighed for Honey for at komme i kontakt med Philip. Om en kartoffelkage blandt andet. Honey køber en kartoffelkage for de 50 kroner, hun har tilbage. Hun tager bussen ud til Marcel. De får snakket om Marcels familie og om, hvorfor han ikke får besøg af dem. Det er her Honey og Marcels venskab starter. Om min gode idé. Honey køber maling og pensler og tager en porcelænstallerken. Hun vil have Marcel til at lave en bryllupsplatte til sin datter, Sanne, som skal giftes. Platten er en tradition, der går igen i Marcels familie. Platten bliver et symbol på venskabet mellem Honey og Marcel. Honey bliver opmærksom på, at andre sætter pris på hendes hjælp. Det er ikke noget, hun er vant til at høre i dagligdagen, når hun hjælper Michaela. Om en biograftur, og så alligevel ikke. Honey møder Philip og hans bror i biografen. Philip vil vide, om Honey kommer til hans fødselsdag, men Honey lyver om, at Michaela er meget syg og skal opereres og have nye lunger, og at hun derfor ikke kan komme til fødselsdagen. Honey finder på endnu en løgn, da hun møder Philip. Hun er vild med Philip og bliver genert og ved ikke, hvad hun skal stille op, og ender med at lyve. Om en tur på bymuseet og en snak om fugle. Honey hører, at Philip også er vild med hende, og finder dermed ud af, at hendes kærlighed er gengældt. Om det, som ikke måtte ske. Honey taber platten, som Marcel har malet. Hun går ind til Marcel igen og vil give ham et knus, mens han sover, men hun stopper midt i sin bevægelse. Dette er et symbol på hendes karakter. Hver gang hun har noget godt, eller der sker noget godt for hende, ender hun med at ødelægge det eller lyve. Det ødelægger det for hende selv. Platten er et tegn på Marcels og Honeys venskab, som går i stykker. Om festen. Honey ankommer i en pink kjole, hun har fået af sin far. Dog har hun ikke læst på invitationen, at der er en dresscode, som indebærer, at man kun har sort tøj på, ligesom Philip altid går i. Efter lidt tid går hun fra festen og skynder sig hjem til hendes mor og Michaela, og når dermed lige at komme med til Michaelas fest. Ved at Honey tager til Michaelas fest i stedet for, er et brud på hendes aftale med Marcel, altså også et brud på deres venskab. Om platteoverrækkelsen. Honey tager ud til Marcel igen for at give ham platten, som Michaela har tegnet for Honey, eftersom hun havde ødelagt den. Da Honey kommer derud, får hun at vide, at Marcel er død. Hans familie er derfor på besøg, og døren til hans værelse er lukket. Platten er blevet rigtig smuk, hvilket kan være et tegn på, at deres venskab har rykket sig og er blevet bedre, men det var for sent. Om en kop og en våd sygeplejeuniform. Honey er ked af det, og Thomas trøster hende. Thomas giver Honey en kop, som Marcel har malet blå og lille blomster på, og skrevet Honey, Honey, my candy girl på. Honey tager hjem og fortæller grædende alt til hendes mor og Michaela om Marcel og platten. Koppen bliver til et evigt minde for Honey og Marcel. Blomsterne er blå og lilla. Blå er et symbol på troværdighed og pålidelighed, og lilla kan være et symbol på mystik, hvilket forholdet mellem Honey og Marcel også har været. Koppen er også et symbol på livet, og det som Marcel har lært hende om livet og døden. Honey græder ud til sin mor, og hun føler lettelse. Om varm kakao. Philip inviterer endelig Honey ud på en kakao-date. Historien ender godt, på trods af Marcels død. Det er en tragikomisk historie, som lærer Honey, at livet ikke er let, men det kunne være værre. Mama huhu!